er mig som der er Dennis. Je m'appelle Billet. Velkommen til. Velkommen til for helvede. Og rigtig glædelig 5. december. Glædelig jul, mand. Ja. Hvad er det, vi skal i dag, Bille? Ja, vi skal ud og cruise for fanden, Det man. skal vi. Ja. Vi skal, hvad du kaldte det, Holy et eller andet. Vi skal lade det Holy Trinity. Exactly. Vi skal på McDonald's. Det skal vi skal på Burger King, og så skal vi lige et smut på Sunset. Der er ikke noget, vi ikke skal. Ikke i den ordre. Nej, det ser vi lige. Det ser vi lige. Måske er det den, måske er det ikke den. Men i hvert fald så har vi assistenten med, og hun skal da også have et eller andet. Ja, hej, siger hun. I kommer til at se hende inde i bilen, og så har vi også en anden med. Ja. Den er vi har med. Vi skal Bjarne med. Ja, vores gode ven Bjarne, han står lige herovre. Ja. Jeg er rigtig glad for at komme med på tur. Og Bjarne har taget det gode festoutfit på i dag. Men jeg tænker, og som I kan se, Bjarne er all inclusive. He loves it. Pride har han været. Jeg ved ikke, om han lige har været til den der festival, der er i København, du ved. Sådan, hvor de går og tjuhajer. Ja, den kender vi godt. Den har vi også været med et par gange. Ja, lidt ved et uheld til at starte med, så fandt vi ud af, at det var sgu meget sjovt. Ja. Så blev vi. Så blev vi inkluderet. Ja, så tror jeg faktisk, vi var der endnu. Ja, det tror jeg også, det var meget hyggeligt. Men skal vi ikke tage afsted? Jo, skal vi lige introducere os Østen? Nå, ja, sgu da. Ja. Det er Betty. Den har vi lånt af, der hedder Simone. Ja. Det var på Kummer. Ja. Den er rigtig flot. Ja. Hun er 21 år gammel, men hun kører sgu fantastisk. Bort man det jo. Nå, er I klar, eller hvad? Er vi klar derude, eller hvad? Sofie, det er dig, der skal snakke med. Ja, det er jo godt. Bjarne siger jo ikke så meget. Nej, Bjarne siger aldrig noget. Det er fordi, Bjarne har været ude for et uheld. Ikke også, Bjarne? Ja, men vi skal helst ikke snakke om det. Nej, vi skal ikke snakke. Vi må ikke snakke om det, men det er godt lige at sige til seerne, altså. Goddag. Hende der, hvilken retning vil hun cykle i? Jamen, hun den side derovre. Okay. For det var det en, vi kendte. Ja, men hun sagde sgu ikke hej. Nej, jeg tror ikke, hun kunne kende os. Kender typen. Ja. Nå, men jeg kan godt vejen, så behøver ikke sætte GPS på. Nå, for det, jeg skulle lige tage et spørge. Ja, okay. Og når man er i trafikken, så er det vigtigt, at man orienterer sig. Spejl, skulder. Og den anden side. Der går en mand, det har du set. Ham havde jeg set, Ham havde du set, det var godt. Goddag, glædelig jul. Er du sikker på, at du kan finde ud af at vende Østen? Ja, det er jo en stor bil. Jamen, jeg ved det godt, men jeg har været vant til sådan en stationcar. Er det en stationcar? Det er ikke en stationcar, nej. Det er en... Bjarne, har du oplevet noget spændende her for nylig? Han siger nej. Nå, okay. Det er vi da ked. Det er godt med din mamma. Ja, hvordan har mor det, Bjarne? Hun har det godt. Nå, det er dejligt at høre, Bjarne. Dejligt, Bjarne. Hvad med dig? Har du været til nogle bankospil for nylig, Bjarne? Kan vi lige holde 5 minutter? Vi kører lige herover. Vi kører lige derovre. Der! Den der. Hvilken app? Nej, jeg har ikke nogen app. Nå. Men Bjarne, du skal i hvert fald have en cola, ikke? Jeg er stor. Mellem. Jeg skal have en mellem cola. Kan du huske det? Jeg skal lige skrive det ned. Og det kan vi godt huske. Jeg skriver det ned. Hvad med dig, Sofiesen? Hvad skal du have? Jeg venter, tror jeg. Venter du? Til en af de andre butikker? Ja. Okay. Og en sundae med chokolade. Det var det hele, tak. Det er i orden. Har du penge, eller skal jeg give? Ja, jeg har penge.
Kan I huske dengang en sundae kostede en 10'er? Ja, det kan jeg fandme godt huske. Det er fandme grovt nu. 19 kroner. Goddag, goddag. Ja, tak. Skal I lige se regningen, mens vi... Der må ikke kvittere. Det er virkelig en lang en. Der er sådan en QR-kode. Jeg ved ikke, hvad man kan med den. Sofisen, kan du lige have den der? Juleaften, så har I så ægte juletræer eller falske juletræer? Det kommer sgu an på, hvor jeg er henne. Nå, for søren. Hvis det er hos mamma, så er det selvfølgelig ægte. Men Ja. når det er nede på baren, nede på hjørnet, så er det jo uægte. Ej, rigtigt. Kan du ikke huske dengang, at Brian han kom til at sætte ild til træet? Det kan jeg godt huske. Og så måtte de måtte få et plastik i det efterfølgende. Ej, det kan jeg godt huske, ja. Hvad med dig, Bjarne? De var også jøder hjemme hos Bjarne. Er det vidste du sgu da? Jeg vidste sgu da ikke, du var jøde, Bjarne. Hvis det ikke, at du ikke førede jul. Men vi bare vist en lille smule jul, ikke? Fordi ellers havde du ikke fået den der slæde der. Ja, den er så god, den her burger. Ja, jeg skulle også have taget en burger med. Startede med desserten. Har du fortrudt? Ja. Hvad skal du have næste gang? Jamen, det skal du lige undersøge. Hvor skal vi hen? Hvor vil du hen, Fisen? Du har ikke fået noget at spise endnu. Burger King. Okay. Kan vi gå derhen? Det kan godt gå på tage på Burger King. Okay. Bjarne, er du tilfreds med din cheeseburger der? Mens vi lige holder en lille pause, så kan I jo lige gå ned i kommentaren, skrive et hjerte. Kan jeg lave et hjerte? Og hvis vi skal være lidt kulturelle, hvordan laver man det der japanske hjerte? Det har vores kammerater på Snohøj vist os. Præcis, det er et japansk hjerte. Flyt lige dine fingre, Pille. Hvad? Kan I se? Nå, ej, hold kæft, hvor er Hold det da op, nej, mand. Skal vi lige prøve lige at se. Hov, kan man zoome ind på det her? Der er snart ikke mere. Jeg troede, det var fyldt op med strøm. Ej, det er op ad bakker, det her. Måske skifter vi lige kamera på et tidspunkt. Det ser vi lige. Men det var ret sødt, det der. Det var kæmpe sødt. Kan du... Jeg tror godt, at Bjarne vil have noget. Ja, Bjørn, hvad kunne du tænke dig? Og det var lige godt, du vidste. Han skal gerne have nuggets. Okay, vi har lige skiftet kamera, fordi den anden var gået ud. Nu kører vi på Burger King. Nu kører vi på Burger King, og så skal jeg lige lave en rettelse. Det er, at mens der var kamerapause, fandt vi lige ud af, at det er jo ikke, Bjarne er jo ikke 100% jøde. Kom Han er du bare, faktisk, hvad ved du? han er kun Ja. halv. Det er kun din pappa, ikke? Det er så fint, Bjarne. Så du har også haft jul. Men ikke stor jul. Nej. Fandme. Nu skal du passe på ham, da han kommer hurtigt. Ja, han kommer hurtigt. Det kan jeg da nok se. Hold da Han op. skulle hjem. Han skulle hjem. Sofie, jeg skal lige bruge dit ansigt. Nå, det der kode der. Så vil jeg gerne bede om, hvad hedder Roasted onion menu. roasted onion menu mellem med kylling og cola. Vi skal have en plant-based burger også. Nå, jeg har en plant-based whopper. Går lige lidt langsomt. Der er betaling her, det må være her. Tak skal du have. Glædelig jul. Han var der flink. Igen. Vigtigt med kvittering, og så skal vi køre fremad. Ja. Nå. Jeg skulle bare lige finde ud af det. Han er glad, ham der. Hej. Han var sød. Han var rigtig sød. Godt, ja. Skal vi se, hvad vi Så har? er der godt der. Vi deler ud. Nu skynder jeg at give mig til Fisen for 100.000. Ja, det er den her. Så er der også pomfritter. Vil du have dem nu, Fisen? Og den er til dig, Bjarne. Hvorfor? Nå ja, måske skulle vi lige holde et andet sted. Vi må ikke holde her rigtigt. Det her er til alle de kunder, til nogle af Burger Kings kunder. Jeg har også tænkt på at blive veganer. Det er rigtigt. Ja. Ja, den er god. Du skal tage noget drik. Ham der han er altså gammel nok til at køre. Hvad må du det? Han ligner en teenager.
Wow. Jeg tror også, det er meningen, det skal smage lidt af kød. Ja. Den er der ikke helt endnu, men den er god, synes jeg. Kan du lide den, Fisen? Fisen siger god. Ej, så jeg får en pickle, der ligner et hjerte. Nej, det er sødt. Og også i sådan en syltet rødløg, det gør altså noget. Har du syltet rødløg i din? Det er da ikke det. Åh, det er fedt. Det skulle jeg vidst. Jeg er en sukker for de der syltede rødløg. Ja. Okay. Ja, tak. Ja, den anden til mig. Jeg kan ikke få fat i den der. Tak. Vil du have en gang? Og det var sødt, der er der Sofisen. Der er en hund. Har I set hunden? Den er sød. Så kører vi lige hen til en butik, der hedder Løvbjerg. Og Bjarne skal lige hente en pakke derinde. Er det julegaver, du har købt i Bjarne? Det er fint, Bjarne. Det var godt. Skal jeg gå med dig? Klarer du den, Bjarne? Okay. Kom med. I lægger lige med. Så holder vi lige en lille pause, og så kommer vi tilbage om lidt. Goddag. Jeg ser også, du købte et æblejuice-bille. Det er faktisk, det er Bjarne. Nå, Bjarne, det er mig, der skal Men det var lige mig, der er ude, fordi Bjarne har ikke så mange penge. Nå, det var det sødt, du var. Du fik en julegave, eller hvad, Bjarne? Bjarne, vil du ikke åbne den her for mig, fordi jeg er ikke så god til det. Og så fandt jeg lige en lille ting til holdet. Lidt til dig. Jamen, jeg ved jo, at du godt kan lide det. Skal du lukke øjnene? Okay, jeg lukker øjnene. Skal jeg tage øjnene her sammen? Ja. Skal du vise til kameraet først? Jeg viser det lige til begge kameraer her. Okay. Det er Dennis' favorite. Ja. Jeg er godt nok spændt. Er du klar? Ja. Værsgo. Du ved, jeg er vild med dem her, at have dem her med på værkstedet. Og det ved du bare. Det ved jeg jo. Tak skal du have. Og så lidt med ven. Tak skal du have. Dem er jeg bare glad for. Tak, Bjarne. Altså, Dennis... Nej, sorry, det er sgu da mig. Jeg bliver helt tubelums, når jeg får gaver. Men Bille, han kender mig bare. Altså, det gør han. Nå ja, men var der nogen, der skulle have noget på Sunset? Nå ja, det er jo det, vi har sat os for. Vi kunne jo også bare køre igennem og bare ønske den glædelige jul. Men jeg vil gerne have et eller andet. Nå, okay. Bjarne vil da have Bjarne vil også gerne have noget, kan jeg se. Hvad er det? Den der ice cream pop? Den, Nå ja, den er god. Jeg kan satme ikke få fat på den. Ej, jeg vil gerne bede om sådan en ice cream pop. Ja, så vil jeg også gerne have en chokolademilkshake. Tak skal du have. Det var vist til dig, Bjarne. God jul. God jul. Jamen altså. Er der andre, der kigger på det? Ja. Ellers så tænker jeg bare, at skal vi til at sige tak for i dag, eller hvad tænker I? Det synes jeg i hvert fald. Ja. Er I også med på den der... Ja. Sofisen, stikker du lige hovedet frem, så man kan se dig? Så man siger farvel, så siger vi farvel. Ja, farvel. Kan I have det rigtig godt, og pas på hinanden. Og glædelig jul. Og rigtig glædelig jul, og glædelig 5. december. 5. Glædelig december. 2. advent. Ja. Bjarne, har du nogen afsluttende ord? Nej, det er i orden, Bjarne. Men tak fordi I har set med. Det sætter vi pris på. Og så... Vi ses næste gang. Ja, Ja. det gør vi. Hej Vi hej. ses den 7. Hej Det hej. gør Og vi. der er vi special guest med. Nej, det er ikke den 7. Er det ikke den 7. Nej, det er ikke den 7. Nå. Okay, men her ikke. Jeg er fuld. Ja. Hej hej. Hej hej.